Men mystikken om Bethany fortsætter imidlertid. Flere tvivler nu på Jeanette Veronica Hindbergs identitet. Og en ting er sikkert, Danmark har næppe hørt det sidste til bitterfissen. Og vi skal vide, undskyld, vi bryder sammen, grine herinde. Jeg skal lige høre, hvor vi skal hen nu. Vi skal til Bob Dylan. Det er en utrolig alvorlig sag, selvom vi har to grinende komikere her til højre for os. Vi slutter hos Bob Dylan, fordi det er præcis 50 år siden i dag, at det var en 20-årig ung mand, der debuterede med sit album under navnet Bob Dylan. Out of the wild west, leaving the town for the love of the best. I thought I seen some ups and downs. Siden 1962 har Bob Dylan her lavet 33 studiealbums, og selvom han nu er blevet 70 år, så laver han stadig musik. Bob Dylans album nummer 34 skulle efter sigende være på vej. Undskyld, det er meget kæde, stærkt forstyrrende at sidde med en grædende Flemming Jensen nummer med super høje hold. Vi beklager og siger tak for kulturen på News for i aften. Vi er tilbage i morgen kl. 20, uden de to grinende herrer til højre for mig, til gengæld med Romer og Levinsen på gensyn.